Det kommer fra et psykologhus, der hedder Hey People, som jeg har sammen med en virkelig dygtig psykolog, der hedder Sisse Finn Nielsen. Og vi arbejder netop med angst ud fra den metakognitive metode, som nogle af jer måske har hørt om. Men den vil jeg i hvert fald forklare en lille smule om i dag. Jeg vil faktisk også lige prøve at se, om vi kan lave et enkelt eksperiment for at prøve at undersøge, om I også derude kan begrænse jeres angst ved hjælp af simple metakognitive værktøjer. Men lad mig starte lidt et andet sted, fordi der bliver rådet lidt til her for mange vinkler, at vi skal snakke med vores børn om corona og give dem svar på alle de spørgsmål, de har. Og det skal man selvfølgelig også. Selvfølgelig har børn krav på at få svar på, om corona er farligt og sådan noget, men det kan meget hurtigt udvikle sig til, at det bliver noget, man skal have svar på sådan det hele tiden, og at man får et behov for at blive beroliget hele tiden. Så derfor så kan jeg godt tænke mig lige at starte med at forklare lidt om, hvorfor det er, at angst overhovedet opstår, eller hvorfor langvarig angst opstår. Fordi man kan sige, at alle mennesker har i den her situation med corona haft negative tanker. Enten om frygt for smitte af corona, eller det, der kan ske ved at blive syg, eller hele nedlukningen af verden, eller af Danmark i første omgang. Og man kan sige, men ikke alle mennesker har fået angst. Og hvorfor er det så? Jamen, hvis alle mennesker har negative tanker, men ikke alle mennesker udvikler angst, jamen, så er det jo fordi, at det ikke er de der negative tanker, der er problemet. Så det er ikke bare bekymringerne, de der første bekymringstanker, man får, som udvikler angst. Der skal simpelthen mere til. Man kan spørge sig selv, har I nogensinde haft en følelse derude, som bare blev ved, som aldrig nogensinde stoppede? Det har I sandsynligvis ikke. Fordi alle følelser har en udstrækning. De starter på en eller anden måde, og så slutter de på et eller andet tidspunkt. Hvis man bliver forskrækket for eksempel, så bliver man jo ikke ved med at være forskrækket. Det går simpelthen over af sig selv igen. Så følelser er forbipasserende. Det er lidt ligesom tanker. Man har ca. 60.000 tanker hver dag. Så langt de fleste af vores tanker, det fisser bare forbi. De er der et øjeblik, og så forsvinder de igen. Så det vil sige, at hvis vi skal være angste i længere tid ad gangen, så er det altså ikke kun den umiddelbare angstfølelse, fordi den vil gå væk af sig selv igen. Det er heller ikke umiddelbart, hvad nu hvis jeg får coronatanken, der skaber langvarig angst. Der er nødt til at ske noget andet, som gør, at vi er langvarig angst. Og der er det faktisk, at bekymringer kommer ind i spillet. Fordi det, der egentlig sker for langt de fleste mennesker, der udvikler angst, og det er faktisk lidt ligegyldigt, om det overhovedet handler om corona, det her, det er, hvis man, når der opstår en trigger-tanke, det vi kalder den første tanke i en tankestrøm, en trigger, hvad nu hvis jeg får corona, hvad nu hvis min mormor får corona og dør? Jamen, den tanke er selvfølgelig ubehagelig. Men det er bare en tanke. Den er ikke særlig vigtig, fordi den har ikke noget at gøre med, om mormor får coronavirus. Det er bare en tanke. Hvis man går i gang med at bekymre sig, og bliver ved med det i lang tid, jamen så bliver man jo mere og mere angst. Og den angstfølelse, man har, den går simpelthen ikke væk. Den bliver der. Og det vil sige, at man bliver ved med at være i det ubehag. Så længe man bekymrer sig, så vil man faktisk være angst. Og det er selvfølgelig super ubehageligt, og på et eller andet tidspunkt, når man har bekymret sig nok, så føler man lidt, at man har mistet kontrollen over de der bekymringer, at man faktisk ikke kan stoppe igen. Men egentlig så startede det, fordi man gerne ville finde en løsning, eller finde ud af, hvad man skulle gøre for at undgå, at mormor eller en selv eller ens forældre fik coronaangst, eller får coronaangst. Men nu er det sådan ligesom, nu har man mistet kontrollen over den proces. Og så begynder man måske at gå og spørge sin mor og far til råd, siger man, tror du mormor får coronavirus, eller hvad nu hvis jeg får det, kan jeg også dø af det, eller for den sags skyld bare, jeg er voksen, der går og bekymrer jer om at miste jeres arbejde, så holder vi fast i det der angst, og nogle af os vil genkende det lidt som stress, tror jeg, at vi bliver stresset, vi bliver ængstlige, og så begynder vi at prøve at søge løsninger, som for eksempel at få beroligelse hos andre, at andre ligesom giver os et beroligende svar. Det kan også være, at vi begynder at undgå ting og isolere os. Det kan også være, at vi går og holder øje med vores angst hele tiden, eller går, som mange gør lige nu, og trusselscanner, om folk kommer for tæt på hinanden, når man er i byen for eksempel. Sådan hele tiden har gang i enten bekymringer, eller sådan trusselscanning, trusselsfokus,
eller begynder at have noget adfærd, som for eksempel at søge beroligelse, som holder fast i den her angst. Det vil sige, at vores løsning, altså vores løsning på den trigger-tanke, at prøve at finde svar på problemet for at undgå for coronavirus, eller finde ud af, hvordan vi undgår det, det holder faktisk fast i vores angst. Så det vil faktisk sige, at vores løsning er gået hen og blevet hele problemet. Fordi uanset hvor meget vi bekymrer os, så har det intet at gøre med, om man får coronavirus. Bekymring kan ikke beskytte en mod coronavirus. Men prøv lige at stoppe en gang, fordi det som er jo interessant nu her, det er, at det i virkeligheden overhovedet ikke handler om den enkelte bekymring. Det handler ikke om, at man bekymrer sig om coronavirus. Det er faktisk ligegyldigt. Det kunne lige så godt være noget helt andet, man bekymrer sig om. Og det er der også mange, der gør. Mange af mine klienter bekymrer sig om alt muligt andet end lige specifikt coronabekymringer. Og det vil sige, at løsningen er faktisk også den samme, uafhængig af, om det er coronabekymringer, eller hvad det nu handler om. Men måske lader du mærke til, at jeg snakker om, at indholdet faktisk er lidt ligegyldigt, at det handlede mere om bekymringsprocessen. Så man kan sige, at i virkeligheden, så indholdet af vores bekymringer ikke særlig vigtigt. Det er vores strategier, der er vigtige, hvis vi hænger fast i angst. Så det vil også sige, at nogle af de råd, der er om at tale med børnene om angst og corona, jamen det er måske ikke så god en idé, i hvert fald ikke, hvis det bliver for meget. Selvfølgelig skal man have svar en gang for alle på sine spørgsmål, men det kan godt gå hen og blive sådan en løsningsstrategi, der handler om at berolige ens symptomer. Og det gør det for rigtig mange børn. Så bliver det en metode til, at man går rundt og spørger sine forældre hele tiden, og forældrene ender med at gå og blive lidt irriteret. Men faktisk, så er det altså bedre, at børn lærer at styre deres bekymringer. Jo, der er coronavirus jo ikke sådan rigtig farlig for børn. Men så bekymring er i virkeligheden det største problem. Og det vil sige, at det bedste, vi kan gøre, det er jo faktisk at hjælpe børnene til at begrænse bekymringer. Og det vil sige også hjælpe dem til ikke at søge den der bekræftelse eller beroligelse, som de kan bede om hos os. Men det, der så også styrer, hvad det er, der gør, om vi bekymrer os, det er jo de overbevisninger, vi har om vores bekymringer. Altså om vi kan styre de bekymringer. Det hørte I mig måske sige før. Kan jeg styre mine bekymringer? Jeg har mistet kontrollen over mine bekymringer. Eller jeg er nødt til at bekymre mig om coronavirus for at passe godt på min mormor eller min mor eller mig selv. Så nogle negative overbevisninger om, at jeg kan ikke styre mine bekymringer. Men de er jo så krydret eller mixet med det, man kalder positive overbevisninger om, at man er nødt til at bekymre sig for at finde et svar eller for at komme ud af det problem, man har med angst. Og det vil sige, at ens løsning er blevet en del, eller blevet hele problemet, men man er også faktisk lidt ambivalent. Altså, jeg vil gerne stoppe med at bekymre mig, fordi det giver mig angst, men jeg vil faktisk også gerne fortsætte, fordi det er nødvendigt for mig at bekymre mig. Og så er man jo fanget imellem, gerne vil stoppe og gerne vil blive ved, og den ambivalens er selvfølgelig et virkelig dårligt udgangspunkt for at stoppe de bekymringer. Men læg lige mærke til, at det vi kan komme til som forældre, det er at holde liv i de bekymringer. Vi er konstant at svare på de her spørgsmål her. Og der er to problemer i det. Det ene er, at vores børn bliver afhængige af den beroligelse. Men noget andet er, at vores børn finder ikke ud af, at de kan styre deres bekymringer selv. Altså, at de har kontrollen over deres tankeprocesser. Og det har de altså brug for at lære. Fordi ellers er det bare noget andet, der skaber angst på et senere tidspunkt. Næsten flytter med, så er det bare et spørgsmål om, hvilken ny trigger-tanke, der sætter gang i nye bekymringer. Nu er det bare corona. Og der kan man sige, at det vi er nødt til, det er faktisk, at vi er nødt til at hjælpe vores børn til bedre kontrol med deres tankeprocesser. Der arbejder vi sådan, som udgangspunkt med, at vi er nødt til først og fremmest at få kontrollen over de her tankeprocesser. Man kan selvfølgelig godt spørge sine børn, jamen hjælper det dig at bekymre dig? Men langt de fleste børn ved godt, at bekymring ikke er særlig effektivt for dem i forhold til at løse deres problemer. Så det er måske ikke det vigtigste for os. Men det der med at få kontrollen over vores tankeprocesser, det er faktisk noget, vi skal genopdage. Det er ikke noget, vi har mistet, fordi det er ikke mærke til, at vi har alle sammen som cirka 60.000 tanker om dagen. Langt de fleste fisser bare igennem vores hoved. Det vil sige, at vi kan i virkeligheden godt lade vores tanker være. Vi kan godt lade være med at tænke videre over tanker. Det er egentlig ikke noget nyt, vi skal lære. Det er noget, vi gør hele tiden, tusindvis af gange om dagen. Lad vi tanker være, eller være med at tænke videre over dem. Så det kan vi selvfølgelig også med de her bekymringstanker her. Og lad mig prøve at, vi kan prøve at lave et lille eksempel her, eller et par eksempler, som udfordrer denne her ukontrollerbarhed af bekymringer. Du kan jo selv nu, og det kan jo eventuelt gøre det sammen med dine børn, så kan du prøve en gang at sætte gang i bekymringer. Så lige prøve en gang nu at sætte gang i bekymringer. Inden du gør det, begynder at bekymre dig om coronavirus, så prøv lige at være opmærksom på, hvis du ikke allerede var i gang med at bekymre dig, og du kan sætte det i gang lige nu, så er det jo fordi, du kan selv sætte det i gang. Men tror du så ikke også, det er muligt, at man kan stoppe det igen, hvis man kan sætte det i gang?
Prøv lige en gang at gå i gang med at bekymre dig, bare lige i et halvt minut. Okay, der er ikke gået helt et halvt minut, men prøv du bare at stoppe igen, og så zoom tilbage på samtalen her med mig, eller videoen her, og læg mærke til, hvad jeg siger. Så det, du lige gjorde her, det var, at du gik i gang med at bekymre dig, men hvis du samtidig lige nu prøver en gang at simpelthen zoome ind på det, jeg siger, fordi man kan sige, at det, som vi har fundet ud af her de seneste måske 20-30 år, det er, at vi har misforstået, hvordan sindet fungerer. Altså, at vores sind er selvregulerende. Når vi vælger at lade være med at gå i gang med at bekymre os, så finder vores hjerne faktisk en ligevægt. Det vil sige, at vores sind er faktisk styret til at håndtere, eller bygget til at håndtere vores verden. Så det er egentlig vores værktøj, altså vores bekymringer, grubleri og vores forsøg på at tænke positivt. Alle de strategier, vi har, som fastholder os i ubehagelige følelser, som fastholder os i angst. Så vi har i virkeligheden kommet til at behandle angst måske noget uhensigtsmæssigt i forhold til at komme helt ud af det. Så vi skal altså til at tænke mindre, ikke mere. Så det vil sige, når vi beroliger vores børn for eksempel, jamen, så tænker vi mere over bekymringerne, ikke mindre. Men det må være mindre tænkning, der er svaret. Og hvis du holder op med at bekymre dig nu, så er det faktisk, fordi du har kontrol over de her tankeprocesser her. Det du gjorde, det var, at du valgte at zoome tilbage på den video her, for eksempel, eller måske på lydene omkring dig, eller et eller andet. At du vælger at skifte tilbage til det, der foregår lige her og nu, i stedet for at have fokus på dine bekymringer. Du kan også prøve noget andet. Du kan prøve lige nu at beholde tanken om corona i dit hoved. Måske lige tage et skridt tilbage fra den tanke og være bevidst om, at det er en tanke, du er adskilt fra, at du har den tanke i dit hoved, og at det er bare en tanke. Og at du faktisk passivt kan observere den. Mennesker kan faktisk passivt observere deres eget sind. Og være bevidst om, at den tanke eksisterer i dit hoved, og gør noget med den, men være bevidst om, at du er adskilt fra den, at du kan observere den. Altså det vil sige, at tanken kan ikke være dig. Du observerer den lige nu, den tanke, du har i hovedet. Tillad den at eksistere, mens du måske for eksempel lægger mærke til tingene, der er omkring dig, eller lytter til lydene omkring dig. Tillad den tanke at eksistere. Vi er ikke ude på at få den tanke til at forsvinde. Vi er bare ude på at lade den tanke eksistere, som bare en hændelse i hjernen, ligesom alle mulige andre. Den er bare en tanke. Den har muligvis noget med virkeligheden at gøre, men det er bare en tanke. Men prøv engang at lytte til lydene omkring dig, og lægge mærke til, hvad der ellers sker omkring dig. Tillad den tanke at eksistere. Jeg tror næsten, at du vil opleve, at den tanke godt kan eksistere, uden du går i gang med at tænke over den. Det vil sige, og muligvis så forsvandt den endda, uden at du behøvede at gøre noget. Men læg lige mærke til, hvis du havde prøvet engang at få den tanke ud af dit hoved. Så prøv at fjerne den tanke. Hvis nu du ikke måtte tænke på den, jamen, så havde det været kropumuligt at lave den her øvelse her. Det er lidt ligesom at prøve at lade være at tænke på en blå elefant. Det kan man simpelthen ikke. Hjernen virker simpelthen ikke på den måde. Og jeg hørte, der var sådan en video her, hvor man kan sige, hvor man snakker om det her med en sang, der kører i hovedet, man ikke kan få den ud af hovedet. Det er faktisk rigtigt. Det kan man ikke. Så længe man forsøger at komme af med en tanke, så kan man ikke få den ud af hovedet. Det er selvfølgelig rigtigt. Men man kan faktisk lade den være. Og så stille og roligt, så holder den musik op med at spille. Eller den tanke holder op med at være der. Men så længe vi gerne vil af med den, så længe vi ønsker at fjerne vores ubehagelige tanker og følelser, så bliver de hængende. Så det vil sige, at vi skal opnå en følelsestolerance og en tanketolerance. Vi er nødt til at tillade dem at eksistere. Vi er nødt til at være komfortable med at være ukomfortable. Fordi negative følelser er en del af livet, og corona er en del af livet. Men bekymringer om corona har ingen effekt. Så nu har du forhåbentlig fået en fornemmelse af, at du også kan lade dine tanker være. Og at de forsvinder helt af sig selv, stille og roligt, uden du behøver at gøre noget som helst.